Cup 1982, startvognen har sat sig i bevægelse. Og så er det 7 heste store felt ved at være sluttet op. Det er Pløvieli, der ligger lidt tilbage. Der er 50 meter til start. Og starten er gået til 7. løb Copenhagen Cup 1982. Det er Record Launcher i fejl, det er Pløvieli til front. Nærmest følger US Tour Viking. Pløvieli i front, US Tour Viking den nærmeste. På tredjepladsen er det Pamir Brotte, så er det udvendigt Al du Casso, indvendigt Snack Bar. Og nummer 1 Pløvieli i front, nummer 3 US Tour Viking indvendigt, udvendigt følger nummer 5 Pamir Brotte, på længde så nummer 8 i Al du Casso, så er det nummer 4 Snack Bar, nummer 6 Kimberland, så en til 15 meter til nummer 2 Record Launcher. Så går US Tour Viking op udvendigt for Pløvieli, de har taget en 20 meters forspring. De første 500 meter blev afviklet efter 1.15, og det er udvendigt US Tour Viking nu til front. Pløvieli den nærmeste, så en 20 meter til Pamir Brotte, derefter i Al du Casso, Snack Bar i ryg, et par længder til Kimberland, og udvendigt følger Record Launcher. Og stadig US Tour Viking i front, Pløvieli halvanden længde efter, på tredjepladsen Pamir Brotte. US Tour Viking, halvanden længde klar Pløvieli, derefter Pamir Brotte, og så er det Al du Casso i andet spor, der nu forbedrer sig. I sporene er Record Launcher på vej frem. I Al du Casso tæt op til US Tour Viking. Og herefter næsten halvdelen af distancen afviklet. 3 heste side om side. De første 1000 meter blev afviklet efter 1.15,7. Det er midt i banen i Al du Casso indvendigt US Tour Viking. Så følger tredje spor Snack Bar. I sporene Record Launcher midt i banen Pamir Brotte indvendigt Pløvieli og derefter Kimberland. Og i Al du Casso en halv længde i front for udvendigt Snack Bar. Indvendigt US Tour Viking. Nærmest udvendigt følger Pamir Brotte, derefter Pløvieli, udvendigt Record Launcher, Kimberland slutter feltet. Og så er det side om side i Al du Casso og Snack Bar. Indvendigt Al du Casso, udvendigt Snack Bar. US Tour Viking på længder efter på tredje plads, udvendigt følger Pamir Brotte, lige efter er det Pløvieli, og med 500 meter tilbage, indvendigt Al du Casso, udvendigt Snack Bar, derefter US Tour Viking indvendigt. Udvendigt følger Pamir Brotte, og ind i Tuborgsvinget. I Al du Casso en længde klar, udvendigt Snack Bar, indvendigt US Tour Viking, lige efter Pamir Brotte udvendigt, Pløvieli på 5. plads, langt til Kimberland. Og ind i opløbet i Al du Casso en længde i front, udvendigt Snack Bar, indvendigt US Tour Viking det nærmeste, lige efter er det Pamir Brotte, og ned igennem opløbet i Al du Casso en halvanden længde klar, Snack Bar, US Tour Viking på 3. plads, og i Al du Casso kongen blandt travheste, 2 længder i front, det er i Al du Casso, Snack Bar, US Tour Viking, og så kommer Pløvieli vældig godt udvendigt.